Nu tænker man sikkert, hold da kæft. Fuldstændig. Albert, hvad fanden laver du i lufthavnen? Der er sket noget helt sindssygt crazy. This man right here, Max. Han har simpelthen betalt en ferie til mig og Max. Ja. Ibiza. Jeg er fucking glad for. Og vi skal til Ibiza, vi glæder os. Hvor kæft, mand. Det bliver luksus. Nu skal vi bare med flyveren. Ibiza. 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 Vi skal til Ibiza. Vi skal til Lanzarote. Nå, det er god tur. Folk er på. Skal I også til Ibiza? Mig. Nå, Albert, hvor skal vi hen? Det er ikke Bornholm. Ibiza. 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 Skal vi til Ibiza? Ibiza. Albert, chill. Jeg håber, du er glad for rejsen. Jamen, jeg glæder mig, Max, og tak fordi jeg måtte komme med. Woo! Så er det Ibiza, man? Ja, er der køkken? Ja, yeah, it's close. Think it's here? Ibiza? I don't know. Så er det Ibiza. Og vi flyder, du. Ja, det er i hvert fald. Det er fedt. Excuse me? Is this Amsterdam? Yes. We are at Ibiza? Ibiza, not from Barcelona? Ibiza? Ay, central. Hold nu kæft, mand. Er der så færdig, mand? Hold da kæft. Ja. Nå, hej Albert og Max. Er I Ibiza? Wee, ja, yeah, ja. Yeah. Prøv lige at tjekke vejret. Prøv at tjekke vejret. Nej. Ja. Yeah. For satan da. Vi skulle have været i Ibiza. Men hvor er vi? Vi er i Amsterdam. Ja. Yeah. Max betaler ferie, så er man i Amsterdam. Hej Albert, vil du med til Amsterdam? Max, hvad fanden? Jeg ved ikke, hvad her, nej, her tror jeg, du inviterer mig med på fucking Ibiza, mand. Hvor vi skal over feste. Der er drinks, der er sol, der er varme. Gider da ikke være her. Prøv at kigge, hvor koldt det er, mand. Yeah. Du skylder en forklaring lige nu, Max. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg aner det ikke, Albert. Men hey, vi er i Amsterdam. Vi snakker fucking fransk. Jeg ved ikke, hvad de snakker hen. De snakker tysk. Prøv at høre. Excuse me, Amsterdam. Is this Amsterdam? Ja, yeah, okay. Thank you. Det er Amsterdam, Max. Ja, jeg ved det ikke. Har vi taget det forkerte fly? Ja, Max, du får mig helt ud af skiden nu. Ja, vi prøver at finde ud af det. Vi må prøve at gå hen og kigge på tavlen. Den vej. De der må være fra Amsterdam. Ibiza flight. Ibiza. We took the wrong flight, so we need to get to Ibiza. That is B. B? No B. Ibiza. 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 Nom. Nej, ikke pizza. Ibiza. Ibiza. That, okay, thank you. Bye bye. Jeg håber, Max får styr på det. Hun er en, der overhovedet ikke går i Ibiza, var. Nej, hun vil gerne have pizza. Hvad gør vi? Vi har noget pizza. Prøv at gå ned her, så ser vi, om der ikke kommer nogle tavler. Fandme glæde mig til solen og syd. Hvad laver man i Amsterdam? det kan jeg ikke sige. Det ved jeg ikke. Det er et godt spørgsmål. Jeg kan ikke se, at det skulle være noget sted. Jeg kan faktisk ikke se noget. Ja, så prøver de. De prøver, ikke? Så tænker man, syd, sol, planter, varmt. Der er koldere end i Danmark, det ved du godt, ikke? Ja, det er ikke specielt varmt. Bare send en emoji. Emoji. I can. Emoji. Emoji. Ja. Yeah. Ja, okay. Ja. Der er der også nogenlunde i Amsterdam, det er bare ikke Ibiza, vel? Yes, syd, sol og palmer, nej. Kom, Amsterdam, yay. Yeah. Yeah, Amsterdam. Ej, vi skal lige finde ud af det der fly. Skal vi gå ud og finde ud af det? Ja. Dårlig planlægning, men vi skal nok nå frem. Amsterdam. Amsterdam. Nej. Nej. Det der er fucking løgn. Det er fucking Alexander Husum, der sidder lige der. Er det ikke på Belgik? Er det ikke? Jo. Er det ikke dem, der sidder lige der på Belgik? What the fuck, man? Halløj! Fanden, Albert. Her, man. Og Max også, man. Fanden, hvad laver I? Hvad satan laver I her, man? Okay. What? Okay, what the mærke, det der, Max? Jamen, Hvad laver I? Hvad satan, mand? Hvad fanden laver du i Amsterdam? Hvad fanden laver I i Amsterdam? Altså, mindblow, altså hvor skal I hen? Ibiza. Hold nu, I holder fucking kæft lige nu. Er I fucking real? Hvorfor? Mig og Max skal også til Ibiza. Mig og Max skal fucking også til Ibiza. Vi skal med fucking samme fly, mand. Hvor, hvad har I nummer? Kan vi se boarding pass? Hvad nummer har I? Altså hvis vi ses i flyet, Albert, så ses vi i flyet. Skal vi sige sådan? Jo. Det kan godt være, det ikke er samme fly. Altså der er mange afgange til Ibiza. Ja. Ja, det er jo for sindssygt. Gekserne er også. Er gekser? Skal vi være nødt til geks? Lad os gøre det. Vi ses fucking i flyet. Måske. Der er mange fly, Albert. Hvad er tilfældigheder? Jeg ved det sgu ikke. Men Max, det der, ikke? Det har reddet hele min fucking Ibiza-tur. Forlån her. Nu er fucking her. Yes! Vidste du, han skulle med? Ja. Hvorfor er det så ikke, du siger noget til mig? En overraskelse. Surprise! Hvor kan jeg ikke se ham? Det tror jeg. Skal vi finde ham, eller hvad? Ja, han er derovre. Kan du se ham? Han er derovre. Ta-da! Ej, Albert. Hvad? Grimmer jeg i virkeligheden, end du er på kamera? Hvad fanden laver du her? Amsterdam, bro! Det er privat restaurant. Vi har lige mødt Husum. Vi har snakket om det hele. Pizza, bro! Whee! Det bliver party hver dag, bro. Nej.
Vi skal sidde og snakke her, kan lige... Vi ses! En ting har de i hvert fald Amsterdam. Ja, rigtig god ost. Ost? Mmm, ja, det var dårligt. Husk, hvis vi vil til Amsterdam, så er det ost. For satan da! Så er vi ved at komme sent på den igen. Vi skal nå fly. Vi skal til Pizza Max. Yes! Kom så. Vi når det, mand. Ibiza, vi når det. Ellers må I tjekke Hulsoms videoer fra Ibiza, hvis I ikke når den her. Vi nåede det allersidst, Max. Thank you. Okay, der er ingen andre. Kommer du, Max? Fuck, mand. Det var før vi ikke lige nåede det, Max. Altså, jeg skal ikke blive her i Amsterdam, det kan jeg godt sige det. It's the flight to Ibiza, right? Ja. Yeah. Vi nåede det. Hvad sidder du på? Hvor... Hvad er din plads? I ser fucking godt ud. I to, I ser godt ud. Are you from Amsterdam? Yes. De ser fandme godt ud, de piger der. Der skal være damer på Ibiza, der skal der. Det er der, det er der. Ibiza. Ibiza. Wow, that's... Nej, jeg skal sidde her. Nej, hvad siger du? Jeg må ikke synge, hvis ikke du optog. Jeg må ikke synge til en sang. Vi har fået de gode pladser. Var det hyggeligt, Albert. Du skal lige vlogge lidt, husk. Er det ikke fedt? Jeg er ikke så god til kamera. Det var tæt, altså meget, Max, vi løb. Det var så tæt på, vi ikke nåede det. Ja. Det var samme heldigt, du lige nåede det. Nu skal vi hygge til pizza, have det nice, damer, sidesol. Mega hyggeligt. Du hygger også, Max. Ja, og I har også nogle der. Max, han har også lige fået nogle venner derfra, Max. Er I også YouTuber, eller hvad? Nej. Max, han får rigtige venner derfra. Hallo, gutter. Vi er på en selfie. Kig. Marker, kan vi ikke blive plads? Nej, desværre. Gex, altså du sidder ved vinduet, det er luksus. Det er lort, nu skal jeg bede dig om at flytte dig for at komme ud. Jeg skal i kontakt med dig for at pisse. Hvad sagde Anna? Jeg må aldrig være med. Er vi klar til Ibiza? Nej. Okay. Haha, en sjov tur. Yes. Yes. Det viser sig, at den plads, jeg har taget, det var faktisk ikke min plads. Så du kommer tættere på mig, prøv at høre. Vi skal fucking hygge, mand. Damer, hygge. Når du har kasse på, bor så med hende, ikke? Du wingmaner du mig. Du wingmaner mig, er du sindssyg. Jeg er en dårlig wingman. De gange, jeg har været der, tog jeg pigen selv. Åh, oh, min nulle, vil du ikke lade glemme? Du har kæft med det der, Albert. Du har vildt lort. Du har ødelagt min ferie. Hvem fanden er der taget dig med? Det er Max. Max har betalt ferie. Du skylder to kasser øl. Vi er ikke engang fløjet nu, mand. Der er 3 timer til, vi er der. Jeg tænker bare skænspøl. Så kan du ikke sætte dig her igen, Albert. Du skal ikke filme mig så fucking tæt på, Albert. Jeg fucking hader dig, Albert. Jeg tror, vi er der lidt midt. Så er vi i Ibiza. Så er vi landet, Max. Men altså, hvad er det, vi skal nu? Det er dig, der har planlagt. Ja, vi skal hen på et hotel. Er det godt, eller? Jeg har ingen anelse. Det er det bedste overhovedet på øen. Bye. Max, så ved man sagtens, når man er i Ibiza, hva'? Ja. David Guetta. Yes! Vi er kommet frem. Det er lykkedes. Det er for sindssygt. Prøv at høre. Vi er fucking i Ibiza. Ibiza. Max betaler. Max er sindssygt ven. Max, han giver gaver, så han kan få... Shout-out. Har du taget mig med, så jeg kan give dig Instagram shoutout? Link i beskrivelsen. Det skal jeg sgu ikke. Det er derfor, du er i Ibiza. Du siger, du giver mig tur alle mulige, mand. Det har jeg også givet dig, hvis du kommer til Ibiza, hvis du linker i beskrivelsen. Så, her er kortet. Det er for sindssygt. Sådan her, er I klar? Max? Ja. Dramatisk musik først. Du. Kom, kør nu. Kom nu. Det er som om, der er noget, der ikke. Max? Hvad? Jeg forstår ikke. Max? Står jeg heller ikke. Er det her? Går der amok, hvis vi ikke har fået værelse? Sindssygt! No. Hold nu kæft, mand! Egen speaker, den er importeret fra Danmark. Hvad synes du ellers om? Det er crazy! Okay. Sindssygt, Max. Hvad? Hvor, så ved man bare. Max, jeg står over der. Ej, jeg kunne godt tænke mig. Hold nu kæft. Hold, og klar til at se udsigten. Ja. Ja, det er på den anden side den fede. Nej, prøv at høre. Nu har du slæbt mig med, så nu skal jeg lige tjekke, om der er ordentlig udsigt. Lille terrasse ud til... Nej, det er faktisk fedt. Det er faktisk fedt nok. Altså, jeg kan godt lide, at vi har udsigt til en palme. Palmen. Ibiza. Folk er på. Hvad satan? Er I der, eller hvad? Hold nu kæft, mand. Hvor satan, var det godt. Ej, det er for fedt. Det er for fedt. Altså, det er for sindssygt. Husum og Anna er lige derovre. Max, prøv at, hvorfor være indenfor, når vi kan være udenfor? Sådan. Ja, jeg har faktisk ikke solcreme på. Gik godt. Nej, hvad satan, hvor gik derovre? Hej. Nej. Hej. Hej. Gexi. Hvad så, Gexi? Hej. Hvad så? Kæft, hvor er det fedt, at vi naboer. Ja. Det er sgu da fedt. Du skal jo så bare dele det med en anden musiker, ikke? Det er ligesom dit. Fuldstændig ligesom dit. Han bare kom. Ej. Jo, hvad? Skal, det er sgu da fedt. Kom, læg dig her. Kom, Albert. Kom. Hej, vi ses senere, ikke? Ha' det godt. Hallo. Kom med. Toppen, mand. Up the hotel. Det her sker. Vi har en pool på toppen, og der bliver fest i aften. Hold nu kæft. Albert, ved du, hvem er kammeren? Hvem? Det gør hende her.
Kom, kom. Shit. Fuck, hvor er det crazy, man. Max, Max, Max. Jeg er nødt til at snakke med mig. For at være ærlig, da vi stod der i Amsterdam, var vi at pande ind. Men nu har jeg fået min tiltro igen, Max. Tak for fanden, Max. Nu går vi op og kigger. Hold nu kæft det på, mand. Prøv lige at dyrke poolen her, han. Pool? Altså, det er bare op på toppen, det her. Altså, vi er i hvert fald 4 meter, 4 etager over jorden. Ah, 6. Poolen går i 1, så er der ekstra pool lige her. Og der har vi sgu da hus i AGX. Hvad er det fedt, eller hvad? Det er kæmpe, det her, Mark. Fuldstændig ligesom der står, Mark. Good times start here. Det er de gode stunder, de starter her. Prøv at høre på musik. Kan du føle den? Kan du føle det, Mark? Åh, prøv at jeg kan mærke det nu. Ej, det er løgn. Sindssygt. Prøv at se, hvad jeg har opnået med mit liv. Prøv at tænke, jeg har råd til sådan noget her. Du er for sindssyg, Max. Det ved du godt. Ja, det ved jeg faktisk godt. Hvis I har lyst til at se mere af mit liv, så er link nede i beskrivelsen. Hold nu kæft, Max. Max, vi laver damer. Jamen, det er pizza, bro. Så du lige det der? Mig og Max, vi er simpelthen kommet til en beslutning. Yeah. Vi har været på hotelværelset en time nu. Kedeligt, kedeligt. Yeah. Ja, det er... Så derfor så hopper vi, eller jeg hopper i poolen nu. Hvorfor er det egentlig, du ikke gider, Max? Jeg hopper bare i poolen, du ved, altså... I'm too white. Så skal vi måske have en lille drink. Må vi godt det? En lille drink må vi godt. Ja, det er fedt. Bitch style. Vi hopper i poolen. Hola. Hvad så? I også nede i poolen? Nej, altså. Er vi ikke ulækkert svensker? Ja, går I ud i vandet, synes jeg. Det er ikke så poolen er lidt kold. Hvad fanden sker der, Max? Der er ikke nogen folk i poolen. Nej. Hallo? Excuse me? Pool closed? Closed, yeah. It's closed. Så skal jeg vandet, ikke? Ud med dig. Det der, det er ikke at skal vi ikke hoppe op på det øverste? Okay, op på toppen. Okay, Max. Der er party her, hvor det bliver vildt. Vi vil bare i poolen, så er der party. Der er bare fest, Max. Må vi hoppe i poolen? Okay, mig og Max, vi har lige fundet ud af, at vi ikke må gå i poolen, jo. Men der står en gutter og spiller saxofonerne, der er for sindssygt. Det er meget fedt, hva'? Nå, for den da. Så kom vi da. Jeg kom ikke ud af bade, hvilket var sindssygt ærgerligt. Øv! Max var lidt lille. Ja, ja. Men nu skal mig og Max simpelthen i byen møde nogle søde chickers. Vi tager ikke kameraet med, fordi at I ved, hvor voldelige folk er hen, de smadrer det, de nakker det. Ja. Så derfor så slutter vi simpelthen vloggen herfra. Håber, I har haft en fantastisk vlog. Tak for gaven, Max. Bro. Max, he's the man. Okay. Okay. Husk bare at smide et kæmpe like. Det er sådan et her. Så tjek Max's kanal. Oh. I må have det godt. Vi ses. Hej. Hej.